gået galt i Danmark. Dybbølmølle maler helt af helvede. Velkommen til Fokus om SU-reformen. I dag er vi i Roskilde for at interviewe folk om deres holdninger til den nye SU-reform. Mens vi gik ned ad gågaden i Roskilde, snakkede vi om SU-reformen, som blev fremlagt af Morten Østergaard den 19. februar 2013. Regeringens udspil til en SU-reform havde bedre gennem uddannelse. Regeringen har høje forventninger med denne reform og forventer blandt andet, at 95% af en årgang skal gennemføre mindst én ungdomsuddannelse. Reformen tager udgangspunkt i 8 forslag til at forbedre det nuværende SU-system. Jamen, det er også sådan set, at hvis I bliver beskåret i SU, så skal I ud og have noget arbejde ved siden af for at leve, ikke? Få indflydelse på deres lyst til at have noget arbejde ved siden af skolen, og det er jo ikke så godt. Jeg tror, at eleverne generelt er kede af, at der bliver skåret i SU'en. Men jeg tror på den anden side, at der er rigtig, rigtig mange elever, der godt kan forstå eller har en vis forståelse for, at der er nogle steder, man er nødt til at spare. Så det er jo sådan set bare det, der ligger. Det er de sædvanlige besparelser over hele linjen, ikke? Ja. Man kan få gode, veluddannede unge mennesker, hvis ikke man vil betale for det. De fleste af jer har penge nok derhjemme eller med hjemmefra til at kunne købe mad for. Altså det gætter jeg på. Jeg tror ikke, det betyder ikke, at man kommer til at sulte eller mangle noget. Jeg tror, det er for de fleste. Nu er der jo stadigvæk nogen, der kan få lidt mere end de 700 kroner, der er minimum, ikke? Men jeg tror for mange unge, der er SU'en, det er jo bare sådan nogle cafépenge, de bruger til at købe lidt ekstra mad eller lidt dyrere tøj. Og det synes jeg egentlig er, det ved jeg ikke om er så brugbart for staten at bruge pengene på det. Altså hvad jeg tror på, eller oplever også, at de elever, der vælger at være udeboende, det er elever, der har det svært hjemme. Altså det er et ægte problem, et alvorligt problem, når man vælger at flytte hjemmefra, så er det fordi, man har det behov. Det er ikke noget, man gør for sjovs skyld. For de børn, der har det svært derhjemme, og som har brug for de her penge, tror jeg, det er et rigtig godt middel til at hjælpe med at få større social mobilitet ind i de lavere klasser. Ja, jeg synes, at det skulle gerne komme de unge til gode alligevel, men på en anden måde. Altså det jeg synes er en god idé, det er, at det ikke er sådan, at per automatik man får penge, bare fordi man har en bestemt alder. Men at man får anvendt pengene til, altså der, hvor de gør bedst gavn, kan man sige. Det synes jeg ville være fair. Jeg synes, det er udmærket, at de studerende, der bor hjemme, får mindre SU. Vi har et samfund i krise, og de har ikke brug for penge i lige så høj grad, som de udeboende har. Danske unge er de mest privilegerede i hele Vesteuropa. Der er ingen andre, der får SU på den måde, som vi får i Danmark. Jeg tror, det er rigtig godt for nogen, at vi har det her SU. Men i forhold til at skære ned, så tror jeg i mange sammenhænge, for mange børn, så tror jeg ikke, det er rigtigt, de vil mærke, at det bliver skåret ned, fordi at de alligevel kommer på nogle gode forhold, fordi at de fleste har det jo ret godt i Danmark. Så de unge mennesker, de ved godt, at hvis man vil skabe sig de bedste betingelser for at få et godt liv, så er det en gymnasial uddannelse, man skal igennem. Og så kan det godt være, at når man bliver 18, at man ikke får 1.300 kroner om måneden i SU, men man kun får en 800-900 kroner. Det tror jeg, at de fleste kan leve med. De fleste bor hjemme. Jeg er klar over, at det vil måske være en udfordring for nogle relativt få. Ja, den er sådan ret neutral. I modsætning til mange unge, så synes jeg egentlig, at der er nogle rigtig gode ting. Det er jo skidt for de unge at få det til at løbe rundt. Det er ikke alle, som får alt foræret. Selvfølgelig så er der mange unge, jeg ved, som har svært ved at få det til at løbe rundt, og som har nogle svære situationer. Og for dem synes jeg selvfølgelig, at der skal man
der er SU'en en super god ting for at hjælpe dem videre i deres liv og sørge for, at de kan få en god uddannelse. Men det er selvfølgelig godt set fra statens side, at vi så sparer penge der, og ligesom, ja, på den måde også for de unge hurtigere gennem uddannelsessystemet, så vi kan få folk ud på arbejdsmarkedet. Der er noget galt i Danmark, Dybbølmølle maler helt af helvede til. Bare tegnedrengen er i orden, kan man få det som.